Hygiejnisk Institut i København 1958. 20 læger startede på embedslægekurset, som skulle vare hele forårssemesteret. Først var der medicinalret og administration. Læreren var juristen Alfred Skovgaard med piben, som sludrer med en af kursisterne, Bengt Sackau Christiansen, der senere blev professor ved Rigshospitalets børneafdeling. Skovgaard var kontorchef i Sundhedsstyrelsen i en menneskealder og havde personligt skrevet en stor del af cirkulærerne. Et andet basisfag var medicinsk statistik, hvor Tage Kims lærebog blev brugt i snart et halvt århundrede. Manden her er en af statistiklærerne, Arne Nielsen, efter tidens sædvane klædt i hvid kittel. Retsmedicin foregik primært på Retsmedicinsk Institut under ledelse af professor Harald Gormsen. Men der var også undervisning i kriminalteknik på Københavns Politigård, hvor en af kursisterne her får taget sit fingeraftryk af en af politiets teknikere. Det er professor Gormsen i baggrunden. Og Gormsen, der tager en sludder med en anden tekniker. En kriminalbetjent fremviser plancher for kursisterne. Så var der et andet hovedfag, hygiejne og socialmedicin, doseret af hygiejneprofessor Paul Bonnevie. Holdet kom rundt i København og så på spildevandsafledning, levnedsmiddelhygiejne, forskellig forurening, affaldshåndtering og drikkevandsforsyning. Mælkebehandling var vigtig på grund af tuberkuloserisikoen. En ansat ved Københavns Vandforsyning tog holdet med på udflugt til det store vandværk ved Søndersø, nord for Ballerup. En iltningstrappe i vandværket. Til venstre læge Gunnar Bunde, amanuensis ved Hygiejnisk Institut. Han blev senere professor ved Aarhus Universitet. Af kursisterne kan vi til venstre genkende Axel Bjerring, der blev skoleoverlæge i Københavns Kommune. Damen med mørk frakke og lille hat er Kirsten Rosendal, der blev overlæge på Serum Instituttet. Bolighygiejne var et klassisk område. Her holdet på udflugt til et saneringsmodent boligkvarter i København. Med ryggen til Jens Donner, senere embedslæge i Aarhus. Underviserne er arkitekt Troels Schmidt fra kommunens saneringsafdeling. Bag ham står Else Mortensen, der blev børneoverlæge i Slagelse, og til højre Jørgen Bøgild, der kom til Grønland som embedslæge. Deroppe hed det landslæge. Hygiejne omfatter også arbejdsmedicin og miljømedicin med udflugter til forskellige fabrikker. Her har vi så Bonnevie, som var en af datidens mest kendte danske læger. Kredslæge Jens Jensen inviterede holdet til frokost i privatboligen i Glostrup. Bonnevie skænker op.
Han var formand for den kommission, der havde ansvaret for embedslægekurset og blev senere formand for Lægeforeningen. Kredslægen skulle også undervise. Nederst på trappen sidder med Piben Vagn Christensen, der blev embedslæge i Ringkøbing. Bag ham Bjørk Friis Andersen og bag ham igen Donner. Forrest med cherutten Kirsten Rosendal og bag hende Erik Bredal. Besøg på et renseanlæg i en af forstæderne. 3 forholdet blev senere embedslæger, og flere af de andre fungerede i perioder som embedslæger. 5 endte som skolelæger eller børnelæger, 5 som praktiserende læger og ellers 2-3 medicinere, et par patologer, en militærlæge og en på Serum Instituttet. Eksamenslæsning. Der var mundtlig eksamen i alle fag og skriftlig eksamen i hygiejne og socialmedicin, samt i retsmedicin og medicinallovgivning. Skriftlig eksamen foregik i universitetsbygningen inde på Frue Plads. Munter stemning i eksamenslokalet. Vagn Christensen, der griner. På forreste række til højre Axel Bjerring og lige bag ham Donner. Bøggild henter ting op af tasken. Alle bestod i øvrigt embedslægeeksamen, dengang i 1958.